det er et flot skib, det er det. Og kommer en fin slæbebåd. I holder lige fast. Ja. Det er godt. Ja, ja. Nej, det er ikke særlig pænt, du sagde, så sagde han. Nu kommer han med bagom. Den kommer med ind, jo. Så. Det er da faktisk lidt sjovt her. Ja. Ja, det er, jeg tror det er los, der går ombord derovre. Det er der ingen tvivl om. Det er så lidt det her, man oplever noget på den måde her, ikke? Ja. Lus, han kommer lige så fint ombord, ja. Ja. Det bliver fandme god video, den der er der.